Jeg vil bare lige sige tusind tak, for I har taget så godt imod min havrevideo. Det er helt vildt med næsten 350 visninger på ikke engang 2 dage. Det er jeg virkelig glad for. Så det vil jeg bare lige sige, at det kan I altså gøre mig rigtig glad, hvis I bare går ind og ser min video og liker. Så bliver jeg glad. Så det var egentlig bare lige det, jeg vil sige. Hej og velkommen til den her video. I dag er jeg ude og fiske nogle remter i Tryggevælleå. Så lige nu er vi på vej til at gå op til nogen, vi skal fiske med. For at få nogle orme, fordi så er der også større chance for havret. Så ja. Og det er en tur med Køge Sportsfiskerforening efter remter, vi har om søndagen. Så ja. Hold da, den er stor. Ej, det er for lille med det. Ej, det er for lille. Hold lige fat her. Og så kommer du lige her. Kom her. Og så giv mig lige vand. Det er for lille med det. Skal jeg holde stangen? Ej, jeg skal lige prøve at se. Har du kamera med? Ja, hun der. En havret. Det er 2 sekunder. Fucking stor havret. Ja, Chuck. Hold nu kæft. En havret. Ja, Chuck. Ej, det er en svin. Det så bare. Den er flot, Har du kamera? Har du kamera? Ja. Jeg har kamera her også. Kæft, den er flot, mand. Jeg kan lige... Jeg havde stadigvæk. Lige på stangspidsen. Vent 2 sekunder. Ja. Bare lige gå væk til din skygge. Ja, Chuck, man. Ej. Godt nok feisty motherfucker. Så er der taget den i halen. Ja, men 2 sekunder. En havret. Det er stærkt. Jeg har lige fanget remter for 2 minutter siden, så tænker jeg prøve det igen. Det er så vigtigt. Jeg tror også, de strækker med de der remstimer. Konger, mand. Er der ikke en? Hvad? Jo, men jeg har en målbånd over i... Den 73 eller sådan noget der. Er den virkelig så stor? Den er I hvert fald godt på 2-3 kilo i hvert fald.
3,4. Ja, det er flot. Har du et målbånd så? Ja. Jeg har lige testen. Ja. Nej, det er sgu da ikke. Nej, det er bare at trække den ud. Det er havret. 72. 72. 72, det er fint fedt. Hold da. Sådan, mand. Tillykke. Jeg er lige med at sætte den ud. Oliver, kan du tage byggen? Jeg har GoPro. Der hvor du træder. Det gør jeg heller ikke. Så er der Remte. Det tror jeg så ikke lige. Det kan faktisk godt være. Min PR, den er virkelig lille. Jeg har godt fanget en eller anden. Det her. Jeg er på 1,4. Åh, fanden er det her? Den er meget ærgerlig, den er størrelse. Ja, det er typisk. Det var... Så skal vi tage fisken op. Ja, men... Der er lav procent på fra... Ved du hvad, jeg kan holde nettet, så vi kan tage fisken op. Jamen, det er fordi, at der er det... Har I en vægttange? Ja. Ja, Heldigt. men jeg gider ikke op. Fordi den gider mig det ikke lidt virke. Og jeg er den samme vægt næsten. Og det er dit gokkepapir, det der. Det kan lige tage den op. Hvorfor er alle remterne bare sådan der? De er ikke særlig store, de får dem helt til. Ej, det skal jeg sige. Ja, jeg har stadigvæk ormen i munden. Det var bare. Det var helt ud. Fuck, det er sgu da en del af dens kæbe. Nej, gutter, det er dens kæber. Nej, vent lige, prøv at se. Nej, Laurits. Laurits, det er nogle gode, hvis det ser vejen. Du er noget god. Det skulle da ikke en del af den skæver, vi snakker Jo, om. det er. Er det bare sådan en mutation? Fuck, hvor det brænder. Ej, 1 kilo. det er dens underlever jo. Den er bare reddet op. Nej, men der får den luft, ikke? 8 kilo. Ja. Hvad? Min far har også fisk. Jeg skal have sat sammen med flot med skov. Var der ikke orm på? Vi skal lige have et... Okay, vi ses nok i verden. Vil du lige tage en... Bare tage der. Der. Det er sgu da ikke bare måle den sådan. Se hvor den... Kan du gøre det? Jeg må ikke måle den, når den ligger sådan der. Fuck, det er ikke den største fisk. 38. Så... Vil du tage et billede? Bare lige til klimaet. Jeg kan have dobbelt. Jeg kan have dobbeltbillede. Det er ned i nettet, så hente den. Så jeg har lige en telefon på mig. Kom ned i vandet. Nu går vi lige herind og tager lige vandet. Fuck, hvor sygt. Let's go, 2 fisk. Ja, det er derfor, jeg går herhen. Bare vent med at tage den ud, vi tager bare dobbeltbillede. Ej, det er heller ikke nemt at komme herind. Den ser bedre ud. Ja, det synes jeg også. Hold da, fisken er tyk. Så skal du have set den Lukas-fange, den var helt rundt. Hvad? Den der Lukas-fange, den var fandme tyk. 2,35. Og 2 point. Det er med nettet, ikke? Så det er 1,1. Er du klar? Hvem har telefon? Jeg har en telefon. Hun er en, der ejer jo. Nej, det er tyk, den jeg har. Jeg får det lidt. Den er tyk, mand. Skal vi have portræt? Prøv lige se dens kæber. Du skal nok lige... Den er nemlig beskidt. Prøv se dens kæber. Er det ikke en regnorm? Ja. Det ligner sgu da en Vi fik begge dobbelthug. Nej, det er sgu da. Nej, det er der skæber. Hvad fuck sker der med den der? Fuck, den er stor, den der. Den er tyk. Ja, det er fandme fedt. Nå, jeg har du sådan et bundrik, jeg må låne sammen. Og så vil vi gerne... Jeg havde bare lige sat stangen med, der var tilfældigvis lige en lille stump orm på.
så skulle jeg lige hente min taske, da jeg kom tilbage, hvor der er fisk på. Vil du også lige, vi skal lige have et billede hver for sig? Jørgen, har du sådan et bundræk med Far, vi skal lige have et billede hver for sig. Far, vi skal lige have et billede hver. Ja, men nu skal de have fisk snart i vandet, ikke? Nej, det er fint. Og så... Vi bliver nok. Så er der sådan hørende det igen. Tak. Der. Jeg har gået hele dagen og ikke at fange en fucking skid. Og til nu, der har jeg fanget 2 på ingen tid. Det er fucking fedt. Ja, du har fisket hele dagen nærmest. Ja. Sådan der. Så holder du den bare i hånden, eller lader du den stå? Jeg tæller min taske der, så har jeg sangeren der. Nå, jeg tror lige, at joiner vi var. Vil jeg join serveren? Elliot, jeg har lige fanget 2! Sit down! Far, jeg er nødt til at... Har du vægt? Nej. Lukas så. Eller jeg tror bare, Jeg går lige over og låne min fars vægt. Det er 18 også, den virker ikke. Den er bedre, far. Den er på størrelse med din, eller sådan noget. det tror jeg ikke, Oliver. Den er god tyk. Ja, men den er lige sådan en 3-500 gram. Har du fisk nu, Lauts? Hvad? Eller holder du fisk? Ellers så bare hold... Kan du... Skal jeg tage den ud, og så sætte den? Hold i halen. Du skal holde i halen. Ja. Og så bare... Den er bedre. Hold den lidt bedre. Hold den lidt. Det var da en lille en. Ja, det er fint med dig, Elliot. Det er sådan en, I kan have med ind i akvariet. Ja. Den skal bare ned i tasken, drenge. Ja, det er fint. Lige præcis. De er gode til frikadeller. Fui. Jamen, det tager lige sådan 3 timer at rense den fra Sådan bilen. der. Den er bare Ja, lidt det ned. skal den her vej. Og så var det lidt. Den er. Du ser ikke hvor det er, hvis så... Den er lidt låt til at lade med. 1,2 cirka. 1,2. 1,2, det er 200 gram større længere, eller... Okay. Skal jeg tage et billede af dig? Jeg skal lige have mål på. Vil du lige? Ja, men hvis du der... Nej, man kan sagtens se det. Man kan bare ikke den syge, når vi har fået igen. Og så den her mærkelige skæg, der du har lige der. Hvorfor fuck kan jeg ikke finde min ålbånd? Og hvorfor har du målbånd her så? Nej, det er lige meget mål. Ja, der er ikke målbånd i den her. Så. Nej, det er der ikke. Jeg finder ikke bagefter. Skal jeg sætte det? Ja. Og så lige send det til mig som 1,2. Vent. Den der. Og så send det som en sms til 1,2 kilo. Så. Nej, lad os bare lige være lige. Jeg skal lige sådan der. Det var nummer... Hold det fast, venner. Det var nummer 2 fisk. Og min far fangede en fisk, og vi fangede en havørred, og nogle andre fangede en fisk. Så det var perfekt jo. Så er der noget, der piller. Nej.
Der var en anden der. Var der? Det betyder, at der er fiske. Og det var fedt nok, ja. Og så fandt ikke lang tid, der skal til. Ja, det jeg vender tilbage, når jeg har, når der er kommet mere. Så er der også, der er fisk derovre. Ja. Pas lige på, Lars. Pas lige på. Nej. Der var hug. Er det fordi, du gav det her spot tid, eller hvad? Så er der fisk igen. 1,7. 46 centimeter. Ja tak. Min tredje fisk i dag. Turen var egentlig færdig. Så gik vi bare ned i den anden ende for lige at prøve. Og så tænkte jeg har ikke mærket noget der i lang tid. Nu prøver jeg at gå tilbage til det gode spot. Og jeg var lige kommet foran en remte. En pæn remte. Come on. Let's go. Ja. Vi har fået, mig og min far og en af mine venner, vi har fået 4 fisk i alt. Og jeg har altså fået 3 af dem. Så det er en meget god dag i dag. Så er der sgu kraftedeme med fisk igen. Oh my god. Jeg joiner dit party. Jo. Jeg kan ikke måle det. Vil du tage billeder? Ja. Nej, ellers, ja. Og hold da fast, den er lang. Ja, det må du meget gerne. Hold da fast, den er lang, er den ikke? Ja. Det synes jeg. Har du målt den? Nej, den er ikke stor nok, så det er lige meget. Så jeg får det på GoPro. 1,3. Så. Hold da fast, den spræller. Hvad skete der? Og det er, at jeg har fået den net. Hvad så? Her er den 5. remte. Så. Den er lang. Det er fucking lang. Hvor fuck er krogen henne? Det var der, krogen er røg igennem munden. Ja. Lad lige være med. Ja, vi er lige tilbage, når vi har fået den afgrået. Sådan der. Sådan der. Puh. Bare lige stop. Vi er lige tilbage, når vi kommer og lader mødt. Så den vejer 1,1 kilo. Ja, hvis I ikke vidste det. Så vejer den 1,1. Vi skal lige have målt den. Der. Kom, så går vi lige op på græsset. Kom med.
så er den lidt mere beskyttet, så hvis den spræller. Og slimlaget går ikke af. Lige så meget. Ja, lige så meget, ja. Men det gør den Men det er ikke. selvfølgelig bedre, hvis Slimlaget hyrer ikke engang af, når sådan rigtigt. I lige måle. Ikke når den ligger i net eller en våd plastikpose. Se her. Den er Den er 44. 44,5. 44 præcis. 44. Yes. Så skal jeg lige holde det, så Laus kan få taget et ordentligt billede. Så skal jeg bare tage den. Du skal bare... Det hele. Så ja, jeg finder lige min telefon frem. Og så går jeg ind på foto, så jeg lige kan tage et ordentligt billede af hans første remdødag. Det var faktisk ikke lige på min stang. Men kan du tage halen frem? Og så sådan... Jeg vil også gerne se dit ansigt, hvis I skal. Yep. Så, kom. Det er fandme en flot fisk, egentlig, hva'? Det er faktisk en rigtig flot fisk. Kom, Laurits. Du skal tage den i hænder. Tag den. Skal jeg bare tage den? Ja. Vi går lige... Så laver vi lige en genudsættelse video. Vent lige, Laurits. Fuck. Ja, fuck det. Ja. Ja, det tager vi lige. Jeg skal lige have det. Sådan der. Yes. Så kan du lige... Første havre i dag. Havret? Nej, havre. Det var fordi, jeg lige været ude og fiske havre i går og forgårs. Første remte for Laurits i dag. Så, yep. Lige i hovedet. Så er der fisk igen. Sådan, jeg sagde lige til Laurits, kast lige min ud. For jeg sad lidt dårligt. Så jeg kunne ikke lige kaste den ud. Og så kastede jeg den ud. Så skulle jeg have hjulet den lige lidt ind, for lige at stramme linen. Og så vil jeg bare lige tage den lidt hen mod mig. Og så vil jeg bare lige tage den lidt hen mod mig. Den er tyk, mand. Og så, ja, det gjorde jeg så. Og så kunne jeg bare mærke, at min stang begyndte at blive hård. Eller sådan. Den begyndte at bøje, så hjulede jeg lige lidt ind. Så kunne jeg bare mærke hovedhugsene. Jeg tror lige, vi tager den her op. Skal vi tage den op på græsset? Bare med stang og det hele, og så tager jeg det bare. Kan du så lige tage... Jeg tager vi den kan bare tage... Nej, vi skal ikke. Det der skal vi ikke. Det prøver vi ikke. Den er så lille. Den er lille, Laurits. Ja, bare kom her. Og jeg har altså en stang, og der er... Yes. Så kan du bare helt tilbage. Sådan. Men du skal bare afkroge, Laurits. Jeg ser, hvordan den har taget den. Nej, jeg tror, det er ligesom flue, hvor den har dumpet lige ned i hovedet på den. Den er nærmest flygt, den må lukke tanken. Prøv at se det her. Det er crazy, det her. Prøv at se. Fuck. Hold da fest. Det er godt få det ud. Men tror du ikke, den har taget det i droppet? Nej, den har taget den og lagt ned, og så... Jamen, tror du ikke, at blyet har ramt, så var den slået ned, og så er den taget? Okay, prøv at se. Vent lige. Altså, prøv du. Længere du skal tage den nedadjagtigt. Du kan ikke bare hive den op, det kunne du så heller ikke. Hvad er det for en vej, den sidder? Nå, men Laurits. Skal vi lige tage et billede? Den vejer slet ikke lige så meget.
stadigvæk. Skiftes vi med at tage den nu? Nej, det tager det nej. Nej. Nu tager jeg din bagefter, okay? Vent lige. Jeg tager ikke min egen. Nummer 6 fisk. Og min far har fanget 2, så det er jo oppe på 8. Så come on. Vi har haft stor hande på her. Ikke nu, Laut. Ej, jeg ved det. Fuck, den er stor. Ah. Nu siger jeg bare... Okay. Du skal bare ned med nettet. Nej, ikke ned. Bare ned. Han netter ned i vandet. Jeg drejer ikke. Ikke. Ikke man gør det der. Den er virkelig. Den er sådan der. Op. Den er tyk. Hold da fast, den er tyk. Kom Laut, så er det. Hold da fast, den er tyk. Hold da fast, den er tyk. Laut, bare vi tager. Og den er kroget helt perfekt. Det er lige saksen. Bare tager et tang her. En basse. Nej, lad mig. Nej, vi går bare sådan her. Fuck, den er tyk. Det er en pige, det er en hund her. Jeg kan mærke, jeg kan mærke røven. Røven eller? God mærke. Den skal snart op af unger. Men vi skal bare ikke trykke på maven, tror jeg. Den er løs. Nej, Laut. Det gør vi bagefter, okay? Fuck, mand. Den er tung. Er den? Må jeg mærke? Den er stor, mand. Er du tilfreds med det spot, jeg viste dig? Hvad er det? Der er en orm inde i den. Det Prøv at se. il. Den il. Bare ned i alt, Laut. Hold fast, den er tor. Den er ikke så meget større. Jo, den er. Den er et par 100 gram større. Eller et par 100. 1900. Nej, bare lad være. 1900. Fuck yes. Nej, det er fint. Nej, Laut. Men, jamen, det er bare fordi... Ja, men du skal ikke ligge. Ja, du skal herover. 1,9. Fuck, den er tyk. Og den er lang. Og så tag din telefon, så vi kan huske målet. Tag din telefon, Laut. Ja. 1,9, ja. Skal jeg tage det? Nej, den er nok ikke 50, den her. Den er 49 eller sådan noget. Og den er godt være den. Og så tag en høj en fra. Har du taget det? Nej. Nej, ikke nu. Fordi den har... Ja. Den il. Hvordan? Jo, det er en il. Også bare se solen i gang. Det bliver banger på det der. Jeg fjerner lige mine handsker og min taske i baggrunden. Jeg fjerner lige alt. Kunne du lide de nye spot, jeg havde? Fjern den. Fuck, hvor det fedt, mand. Den er stor. Hold den godt. Jeg kan mærke det. Gode billeder. Kan du prøve at få halen lidt mere frem? Jeg tager den. Sådan der. Tag lige et billede mere. Skal vi kasse ud? Ja. Det er også lige her. Prøv at se.
Jeg tager lige portræt. Så skal du se, det bliver godt der billede. Er du klar? Nej, jo. Så vi går på efter. Vent lige. Jeg siger, er du klar? Yes. Så går vi sådan her. Nej, ikke nu. Og det her. Jeg skal se det. Fuck, den er stor. Tag lige netto. Men kunne du lide mit nye spot? Det fik jeg ikke Tag lige sagt. netto. Ja, det kan jeg godt. Tag lige netto og sådan der. Jeg skal lige have skruet den her. Og så skal du bare filme med GoPro. Husk at holde godt fast med det. Laus. Er du klar? Skal vi tage den ned under vand? Jo, det kan du sagtens. Okay, du siger bare. Når den filmede. Ja, den er filmet stadigvæk. Jeg har Den er lige filmet mig selv og det hele. Jeg har en mund på det billede. Okay, er du klar? Vent lige. Det er virkelig fed dag at fiske hanter på i dag. Ja, det er en god dag. Øj. God fisk. 1,9. 1,9. Er du klar? Yes. Nå? Så jeg tror det var sidste fisk på dagen. Men ellers så vender jeg tilbage. Jeg vender så lige tilbage, når fisketuren er færdig. Men jeg tænker det er sidste fisk i dag. Så hej. Så der er fandme fisk igen. Vi mistede den. Fuck det. Så fik vi en fisk mere. Men jeg har ikke så meget tid til at fiske i, så jeg kaster den lige ud igen. Ja. Den er ikke særlig stor. Fin fisk. Ja, fisk. I solen her bagved. Solnedgangen. Slags min. Så ja, det er nok den sidste fisk for i dag. Så ja, jeg har ikke set den rigtigt. Den er fin. Så er der fisk igen. Sidste fisk for i dag. Sidste. Jeg tror gerne min far gerne vil have, at jeg skal hjem. Nå. Jeg flyver den her. Den er okay. Og det er den faktisk. Okay, hvor meget har jeg lige strammet den? Gå baglæns. Den er ikke lige helt frisk. Nej, det kan jeg da sige. Og så er du vendt den anden vej, og så... Okay, det gad den så ikke lige. Jamen altså, kom dog. Så, nu er den træt. Ja tak, Laurits. Bare lige slå bolden over, Tak for bolden. Kom herover til taskerne. Det er lige nu sidste fisk. Så vi når lige at få den 10. Fuck, den er bred. Ja.
Sådan der. Altså, den er faktisk ret stor. Den er tyk. Ah, den har ikke, det er ikke en hund, det her. I hvert fald ikke på samme måde som den. Og den er mere hård eller sådan. Ja. Eller må vi ikke vi tager en tilbage. Må vi? Det er hjælp nu, gutter. Pis. Au. Det er også virkelig, at det Er klokken 6:30? er jo gaffel. Er det? Laura, tager du den? Jeg begge kan noget. Tusind. Den er flot stand, den her fisk. Ja, den Så kom, Laura, flot. Er du klar? Hold da fest, den er faktisk. Den er god. 1,5, 1,6. Den kommer i 5 der. 1,5. Så skal Ja, bare lad den. tager du et billede til den halve solnedgang. Det er lige min mors så ved jeg, hvad jeg skal gøre. Ja. På din telefon, Laura. Jo. Så klip lige det der af, Laura. Jamen, vi klipper det bare af. Vi laver jo et virkelig fedt billede. Det er også klip det lige af. Og så må jeg bare binde det på. En god sak. Og så lægger jeg med stangen oven på mine skuldre. Skal jeg bare lægge det? Ja, bare læg det der, bare læg det der. Og så tag stangen. Hvis det er så bare lige give den en hurtig tur, så den bare lige får. Bare lige en 10 sekunder. Lige strømmen, ja. 1. Ja, nu har den fundet. Ja, nu har den fået. Har du portræt? Ja. Hvor skal jeg lige gå? Det filmer eller hvad? Ja, det filmer. Skal jeg ikke tage et på... Jeg slukker lige GoPro, okay? Ja, vi er 10. fisk i dag. Så vi må nok hellere tage hjem efter det her. Det er koldt vandet.